Jeg hedder Michael. Jeg er maskinfører her ved FV. Jeg kører med en Case gravemaskine, en 300, og jeg har Leica 3D og 2D, og jeg har semi-automatik på, tool recognition, og så har vi kameraløsning til indmålinger. Semi-automatikken gør, at det er nemmere for mig at styre højden. Det gør, at jeg er lidt mere afslappet i min hverdag ved, at jeg ikke skal sidde og holde øje med skærmen og skovlen. Altså når jeg bruger semi-automatikken, så skal jeg skal koble det til inde ved computeren herinde. Og så skal jeg holde den knap inde, samtidig med at trække joysticken tilbage. Og det er sådan, som jeg styrer hastigheden. Jeg synes, det går hurtigere med at rette af, når jeg bruger semi-automatikken. Altså jeg kan godt være hurtig på de første halve time i en arbejdsdag, men når den 9. time den er kommet, så er min koncentration jo ikke den samme, som det var, da jeg startede. Og der tager semi-automatikken jo over for mig, så det er nemmere. Og der sparer vi jo tid ved det. Altså i starten synes jeg, det var svært at acceptere, at der var noget, der tog over for mig. Nu skulle jeg kun styre én funktion, og så styre semi-automatikken resten. Jamen kameraløsningen, det er jo egentlig dejligt, fordi vi har altid været gode til at måle ind og lave indmålinger. Men vi har været lidt dårlige til at tage billeder. Så det med, at en indmåling den ligger sammen med en billede, det kan jeg gerne se, det er en stor fordel. Jeg tager billeder af ude for skovlen, altså det jeg måler ude på skæret. Det tager man en billede af. Og så ligger den sammen med den indmåling, som landmåleren så trækker ned, som han så kan aflevere som KS. Tool recognition, det er jo hver gang jeg skifter en skovl, så registrerer den, at jeg vil skifte skovlen, og så søger den efter, at nu er der kommet en ny skovl, og så skifter den selv, uden jeg behøver at gøre noget. Altså førhen, der kunne det hurtigt koste, ved at jeg glemte at skifte skovl, og så kunne det rage 20 cm. Og så skal man jo tage alle rørene op igen, og så starte forfra og sætte en ny brønd, og det tager tid, og det kan hurtigt tage en halv dag til en hel dag. Altså, det tager tid at lære at køre med semi-automatikken, men når man først har det i fingrene, så er det bare rigtig godt. Jamen, mit navn det er Mads, og jeg er ansat ved EFV som maskinfører og maskinansvarlig, og har en tæt dialog med maskinførerne i forhold til investeringer af maskinerne. EFV er en forholdsvis nystartet virksomhed, som startede sidste år i januar måned. Vores primære beskæftigelsesområder, det er jo det der med jordhåndtering, jordarbejde, kloakarbejde i form af byggemodninger. Den gravemaskine, vi har i baggrunden her, er en Case CX300, som er monteret med Leica 3D og 2D GPS, hvor der er en semi-automatisk løsning på. Der er tool recognition, og der er kamera i form af, når maskinførerne laver indmålinger. Jamen selvfølgelig er det en stor investering for en virksomhed at skal ud og investere i det system, som netop den gravemaskine bag ved os har. Men det giver også en stor value til virksomheden, og især på sigt. Og det er også med til at trække folk til, fordi at vi har det sidste nye inden for teknologien til maskinførerne, så at de kan blive afhjælpet i det daglige. Semi-automatik-løsningen er jo en løsning, som over tid vil kunne minimere spildet af materialer til, når vi laver kloak, eller hvis vi laver en vejkasseopbygning. Jamen 3D GPS er jo et system, hvor du egentlig har en computerskærm i gravemaskinen, hvor alle vores tegninger og data ligger. Og ud fra de tegninger og data ved maskinen hele tiden, hvor den er henne i forhold til kode 0. Så når vi nu skal sætte en stor regnvandsbrønd, eller hvad vi nu skal lave, så ved vi, at det er den givende højde, som vores skovl den har, at brønden den skal stå i. Maskinen, vi har bagved os, har jo, som nævnt tidligere, tool recognition. Det er et system, som går ind og automatisk skifter skovlen i selve GPS'en. Det var et system, som vi fandt yderst interessant, fordi at man som maskinfører har mange bolde i luften, og nemt kan lige, jeg glemte at skifte skovl, så kan vi risikere, at vi skal tilbage og lave det hele om. Der er en kameraløsning på gravemaskinen også. Kameraløsningen er valgt for at minimere tiden på kvalitetssikring. Førhen sad maskinføreren eller rørlæggeren, tog billeder af alt, hvad de lavede i forhold til, når vi havde en korrigering på rørene, eller når vi satte en brønd. Der tog de billeder, og det skulle man så huske at lægge op i et
kvalitetssikringsprogram, og det kunne nogle gange godt svips, så står man og mangler de billeder. Ved at vi har valgt en kameraløsning på maskinen, så tager maskinen selv et billede af det, de måler ind, sammen med GPS'en. Det bliver lagt ind på serveren, og så ligger det i Connex-skyen, og så sidder enten vores ledere eller landmålerne, de kan trække dataerne ned, hvor de får billederne direkte. Jamen det er alle de ting, vi har valgt til maskinen her bagved os, er valgt i forhold til, at vi har nogle maskinførere, vi har nogle rørlæggere, som arbejder mange timer. Og for at hæve deres arbejdsmiljø til det bedre, har vi valgt så at investere i de løsninger her, så maskinføreren måske har lidt mere overskud, når han kører hjem, fordi maskinføreren har fået hjælpemidler, som er så præcise, som de er.